Ja, de er så de gode håndværkere. Jamen, det er det. Nu skal vi teste, om varen den holder. Vi er blevet udsendt for at teste produkter. Så er det lidt, der skulle være fra 10 kilos bras. Ja. Ej, ved du hvad, det er kraftigt. Det er dårligt håndværk. Nå, skal vi ikke gå videre? Vi skal vise de andre rum her. Prøv lige med den der, Svend. Nej, det er min, det der. Jamen, de der ruder, Altså, de har jo ruder, de er jo dybt... Au, men du er Svend! De er jo dybt åndssvage i hovedet. Det kan man... Så kan vi lige være på sprog. Fik et glas skår i øjet. Kan vi så lige være på sprog? Dørene. Ja, dørene, holder det. De lavede løs. Ja. Jeg siger, at de her døre, de holder ikke godt. Hvordan med de der pikhoveder der? Jeg siger, at den stol der, den stinker af pik. Hvordan det er tysk kvalitet? Det er tysk kvalitet, det er de der... Hvad siger du? Hvad? Jeg siger, at det er kraftedeme ikke godt, det der. Det er ikke i orden, det her. Nej, det er simpelthen... Er der en håndvask? Nej, det var det sgu ikke. Det er jo livsfarligt. Tysk kvalitet. Ja, det er kraftedeme med sådan noget dårligt pik. Hvor er det tysk? Hvor er det så knister? Tror lige. Så er det toilet. Ja, det kalder vi for et lokum. Og det holder ikke så godt, kan man så se. Det synes jeg ikke, det er Husk at bruge børsten. Ja, hvor fanden er det? Ja, hvor er det? Ja, lad os smadre den der kasse også. Det er kraftedeme med dårligt håndværk. tysk kvalitet. Min fod! Nej, det giver 7 års ulykke. Men skal vi ikke gå videre til den her dør? Ja. Lugter af pik. Hey, der er en strips. Prøv at se, det her, det der ligger Det er joints. godt håndværk. Den her strips, det er kraftedeme det eneste, der fungerer her i huset. Prøv at se den her dejlige strips. Ja. Jeg synes, vi skal tage os nedrivningsarbejde. Vi kan starte med dørene. Jamen, det... Tyske ord. Svend, det vil vi ikke tale for. Så slapper vi af i Varsbækker. Vi er nødt til at rive nogle patienter ned, det kunne vi altid. Skal den der skal ned. Patienterne lugter af tis, det må jeg sige. Ja, Jamen, de her patienter, de burde selvfølgelig ikke gå i stykker med. de burde pis. Og en radiator kraftedeme. Hvad er der ellers her i huset? Skal vi se, om det her vindue kan holde til noget? Det kalder jeg for et vindue, det her. Hvad med den der brandslukker? Er der noget i den? Den eksploderer, det er for gammelt. Skal vi ikke prøve at eksplodere den? Jeg skal på lånet. Nej. Nå, men skal vi ikke komme her i hytten? Ja, det kalder jeg en lås, det der. Nå, men vi skal også videre heri. Jeg siger der termoruder. Det er kraftedeme. Ja, det er det, jeg siger jo. Nå, men vi går videre her. Her i hytten. Når man trykker den ind, så kommer den ikke ud igen. Fuck. Vi skal ud nu. Vi skal